Jeg vil vise med et eksempel, hvordan man laver regression i Inspire. Jeg har på forhånd oprettet et regneark, og jeg har indtastet 2 kolonner med tal. Den ene har jeg kaldt år efter 2000, og den anden har jeg kaldt timeløn. Det er nogle fiktive tal, men det er ligegyldigt for sammenhængen her. Der er 2 måder at lave regression på. Jeg kan gøre det via et punktdiagram, eller jeg kan gøre det via en graf. Nu tager vi den først via diagrammet. Jeg kan dele skærmen op i 2, så jeg kan se, hvad der foregår. Jeg vælger diagrammer og statistik. Mine punkter herfra, eller mine tal herfra, bliver sat ind som punkter sådan lidt tilfældigt. For neden vælger jeg, hvad jeg vil have på x-aksen, og det her skal være år efter 2000. Der bliver de sorteret efter år. Og heroppe vælger jeg timeløn som min y-værdi. Sådan. Så har jeg mine punkter, og jeg kan se, at de ligger sådan nogenlunde på ret linje. Nu er jeg så interesseret i at få beregnet den bedste rette linje. Op under værktøjet her, der er der et punkt, der hedder undersøg data. Derunder er der et punkt, der hedder regression. Og her er der en masse former for regression. I skal lære nogle af de andre senere. Men lige nu vælger vi den øverste, lineær regression. Et enkelt klik, og arbejdet er gjort. I kan se her, at jeg får en lineær sammenhæng 1,96 gange x plus 84. Og det er sådan set svaret på spørgsmålet, hvis det gik på at beskrive en lineær sammenhæng ved hjælp af regression. Det er godt at have en graf med, når man laver regression, så kan man se, at punkterne de fordeler sig lidt tilfældigt rundt om linjen. Det skal de helst gøre, og det ser det ud til her. Men jeg vil også lige vise, hvordan vi kan lave regression på en anden måde og få nogle flere oplysninger ud af det. Jeg har lavet en ny side. Det er en ganske almindelig noteside. Jeg har skrevet, at nu vil jeg lave regression uden en graf. Jeg har stadigvæk mine 2 kolonner i regnearket på den foregående side. Jeg laver en matematikboks, går ind i værktøjskassen her, ser der noget, der hedder beregninger. Der er statistik, statistiske beregninger, og I kan se, at der dukker stort set de samme punkter op, som jeg havde før på den anden form. Her kan jeg så vælge lineær regression. Nu får jeg en lidt anden boks frem, hvor jeg skal vælge, hvad skal der være på x-aksen. Ja, der skulle jo stadigvæk være år efter 2000. Y-listen, det skal stadigvæk være timeløn. Og så tilbyder Inspire at gemme resultatet af regressionen i en funktion. Som standard foreslår den, at funktionen skal hedde f1. Og det kan jeg jo godt kalde den. Jeg kan også bare vælge at kalde den f. Nu prøver jeg bare at lave den om. Det næste behøver jeg ikke gøre noget ved. Jeg siger bare OK. Og så er regressionen foretaget. Den blå linje behøver jeg ikke bekymre jer om. Det der står i det grønne felt, det er, at jeg har lavet lineær regression. Ja, det vidste jeg jo godt. Den fortæller også, at hældningskoefficienten, den er 1,96. Det svarer til, hvad jeg så på grafen før. Jeg får skæringen ved y-aksen til 84. Det passer også med før. Og så får jeg en ekstra oplysning her, som vi vender tilbage til senere. Regressionskoefficienten. Den skal helst være så tæt på 1 som muligt. Så det her er et fint resultat. Det som I ikke kan se, som jeg får som en ekstra bonus, det er, at de her tal heroppe med hældning og skæring med y-aksen, de er blevet gemt i en funktion, og jeg valgte jo at kalde funktionen for f af x, så nu kan I se, når jeg skriver f af x her i en matematikboks, så giver den mig forskriften, og jeg får mulighed for at regne på den. Hvis nu den her udvikling fortsætter, og det var år efter 2000, så kan jeg sige, at i år 2016, det er jo i år, det må være 16 år efter år 2000, der vil jeg så forvente, ifølge modellen, en timeløn på 115 kroner og 50 øre. Den mulighed får vi ikke ved at lave regression på den her måde. Den giver forskriften, men vi skal så efterfølgende selv oprette en funktion ud fra det her.